sket så forfærdeligt meget for OBQ. Emily Gray er blevet sendt tilbage til USA. Hun var kun i Odense i et halvt år på en låneaftale. Her har vi endnu en afslutning fra Zoe Hasselov, amerikanere. Vi har sagt, at hun tager de der afslutninger. Det vil sige, hvis 2-0 det skal holde, at det er altid det, de her to hold, de spiller, så bliver det 2-0. 2 på Q i første omgang, er det 1-0. Hasselov her med afslutning, og så er der scoret der. Det der, hun gør. Hun kan sparke fra enhver vink. Så vi Hasselov med, eller... Jamen, hvor er det et fantastisk afslutning. Kommer ind her til. Så er det der hele vejen i mål, og så er hun altså dobbelt målscore for OB i den her kamp, og altså også lavet alle tre af deres mål i slutspil. Og så bliver det altså 2-1 til OBQ. Fint hovedstød der, og Gade, der bliver fanget lidt på mellemhånd. Tror egentlig, hun først vil ud til den. Bliver stående, og så er der for langt over. Nally, der sender den ind. Luta skal ud til den. Og får bokset væk. Ja, der er nedfalds bold, og en afslutning, og den er der! OB i front! Gæsterne kan nu blive det første hold til at slå for turneringen. Kassen uden chance for Paluta. Altså har Fortuna Hjørring travlt, hvis ikke de skal tabe alle 3 point. Derfra, så er der masser af muligheder, hvis der kommer nogle dybe løb. Godt lagt ud her fra Charles til Zoe. Prikker den ned til Tine Bøjsen, så kommer cutbacket. Og de er ind foran. Zoe, der vinder den igen, og Rosé her kommer der et fint indlæg ind til Digte Bang. Der er der fint mål! Man står et mål til OBQ for en fantastisk dirigeret hovedstød af netop. Gray vinder spillet, og Zoe Hasselov, der slår en fantastisk god bold op til Anna Braun, som så bliver skubbet, og så skal dommeren i lommen der. Emily Gray, der sætter den tæt ind på mål, og så er der ikke bliver gjort mere ved det. Så bliver det altså 4-0, tredje gang, kvindelig. Meget stor adresse, hun blev hentet. Har startet de første par kampe, og skal lige følge den her over højre kanten. Det er Baut, der kommer herover og forsøger. Kan vi lige vende? Kommer fra en meget stor adresse i Portland Thorns, som har absolut verdensstjerner på holdet her. Meget jævnbyrdig start på det her opgør. God bold i dybden herfra. Med et indlæg. Og det er en afslutning! Den er ikke! Og den er helt lige forløst sig. Men til videre så er det altså den, der får 1-0, og der mister Cecilie Vinde Johansen bolden. Det giver altså en omstilling. Og der bliver skudt for distancen, og Svane kommer ned. Hun er altså målfarlig, når hun får lov til at komme op på kanten af feltet. På noget andet. Og jeg skal stadig være med blandt det her hold. Og være en del af holdet, selvom jeg er skadet. Og
og der er Chris bare rigtig. Solidt af OB. Spiller sig rigtig, rigtig godt ud af presset her, OB. Figur på den defensive midtbane. Og så et fint indlæg. Ui, det er en stor chance. Og i anden omgang, fremragende redning af Amanda Brunholdt. Det der, det er altså et fremragende indlæg. Lige til. Her kommer hjørnesparket. Garcia var til. Det taklet der. Hun er så stadig med en korsbåndsskade. To endda. De mange. Vanvittig bold til Digte Bang. Så er der løbeduel. Kan hun få en afslutning på? Hun kommer forbi. Den der prikker, den er lige med. Ja, sådan lidt rodet forestilling i øjeblikket. Ikke nogen af holdene, der for alvor kan sætte noget spil sammen. Det er det French. God bold i dybden her. Kæmpe chance. Nej. Altså en Bang, og så er det Bøjsen, så skal den være der. ja, tættere på, end jeg lige så til at starte med. Mangler ikke mange centimeter, for at den finder netmaskerne. Hvordan mærker man det nede i akademiet, hvor du har din dagligdag? Jamen, det mærker man utrolig meget. Skal vi lige se her, man er krogen kan. Ja, Childers. Så bliver pasning til hende fra Lucy Roberts. Hvad finder hun til på her nu? Hassenar, hun kan mange ting med bolden. Julie Jensen, der kommer godt ind her. Emily Gray med sin tredje afslutning i den her kamp. Spillet her Jensen. Og lukket alle andre steder. Lige præcis der. Masser af Zoe. Klar afslutning. Nøjs! Jeg tror også, at Vigum var klar på den derude, hvis den havde været inden for målrammen. 3 mål ind i sæsonen. Det er altså også det er kvalitet. Og så har vi Signe Bøjsen. Kan hun løbe den her op? Det kan hun. Godt ind. Nej, hun skal skyde på mål. Signe Bøjsen skal simpelthen klappe på kassen. Og den ryger af. Kan man finde på YouTube. Det er stor fornøjelse med. Og apropos mål, godt trukket ind der. Signe Munk på farvær. Fint beskyttet af fastholder her indtil Ryland, der forsøger at tage den med over midten, og godt spille her, Anna Krohn, og så sender den igennem til Signe Bøjsen, der afslutter med venstre, og god redning her også fra Mia Pastor. Ja, det var en stærk udlæg, og det var bare lige med at score. Stærk bold, så er der noget at løbe på. Indlogeret et sted, hvor de kan... Altså, vi hjælper dem med at finde en lejlighed. Altså, det vi tilbyder, vi har et par... Ej, gassen er gået lidt af ballonen her. Og her bliver den så vundet af Jalen Rylers, der sætter den op til Zoe Hassenauer, der lukker og slukker fuld. Naturlig opskrift på en 0-0'er. To hold, der generelt gerne vil frem, gerne vil skabe chancer, men simpelthen ikke har... Spiller den op igennem kæderne her. Kan der bare ude for kanten af feltet, som jeg synes
synes, I lige selv skal logge ind på mediet YouTube, streamingplatformen, måske efter kampen her, og lige slå hende op og se det mål. Det er altså rigtig godt udført. Og lad os se, apropos godt udført! Hold godt løb over venstrekanten, men også godt stået imod i første omgang. Nye hollænder. Jeg havde fornøjelsen af at blive jeres allerførste kamp. Det jeg rykker op igen til at jeg skulle spille mod AGF, og det var altså bare stærk bold. Der er jo offside måske, og der kommer fladet op. En træningsøvelse. Okay, jamen, hvad gør det ved jeres spillere, når Og kan det blive en chance, Hesnauer får sendt indlægget ind, og hvem kommer først på det? Og gik det